Og igen, velkommen til vores ugentlige rundtur her i regionen. Så kom endelig weekenden, mange har ventet på. Det er nemlig weekenden, hvor Tour de France har start midt i København. Og lige her op til, vi er torsdag, her ved middagstid nede på Kongens Nytorv, som i et par dage har dannet ramme om en fanplads, hvor man kan få forskellige produkter, se forskellige udstillinger og prøve forskellige aktiviteter, alt sammen relateret til cykelsporten. Lad os gå ind og kigge lidt på det og se, hvad det tilbyder, og hvordan stemningen er her op til den store start på Tour de France 2022. God fornøjelse. Louise, det er ikke gået nogen forbi jo, at Tour de France er kommet til København. Og lige nu, det sidste måneds tid, er ligesom lagt op til, at nu skal vi altså følge de der super mænd på cykler rundt i byen. Men det har også noget at gøre med, at grunden til, at det er kommet til København, det er, at vi er jo virkelig en stor cykelby. Og kendt i hele verden for at være til cyklister. Vi har vel også nærmest nogle steder verdens bredeste cykelstier. Men man skal jo ligesom lære de der regler, der er. Det er jo ikke som, hvis man skal køre bil, der skal man have kørekort osv. Men det kan være rigtig farligt, hvis man ikke kender reglerne. Og hvornår skal man så starte med at lære sine børn det? Skal man selv rende rundt med dem og fortælle, hvordan man gør det? Eller hvad synes du, man skal gøre? Jamen, man kan jo næsten ikke starte for tidligt. Jeg vil sige, at altså, nogle af de skønne undinger, vi har igennem herover, altså sådan, der er forældrene gode allerede. Altså, de har dem jo med bagpå. Og sådan, de ved godt, at man skal stoppe for rødt, og at man må køre ved grønt, og at når der er et fodgængerovergang, jamen, så skal man kigge så godt for sådan nogle ting. Så altså, man kan vel ikke starte for tidligt. Nej, men hvad siger du? Altså, nu står der nogen, kommer der nogen ind, altså er vi nede i, hvornår? Man skal jo ligesom også forstå, hvad det er, hvad I siger til dem. Hvad, så tre års alderen, eller hvad? Eller? Ja, 2-3 er de fleste, vi har igennem. Jeg vil sige det sådan, at der er nogle enkelte, der lige får hjælp til at støtte sig rundt af deres forældre. Og der er det jo selvfølgelig i lidt mindre omfang, vi sådan snakker meget om det. Men så tilpasser vi bare, hvor meget at det er at lære at cykle på cykel, og hvor meget det er sådan, at man kommer ind bagefter og snakker om nogle spørgsmål om trafikken og sådan nogle ting. Okay. Så nu kan man sige, at nu står vi her lige nu, og der er den kæmpe hype på grund af Tour de France. Men når nu er stormen ligger sig, og det ligesom forsvinder væk, er det sådan, foregår det kun her under Tour de France, eller hvordan er det med jer? Nej, overhovedet ikke. Altså, vi er jo Børneulykkesfonden, som har et samarbejde med Continental. Og altså, som Børneulykkesfond har vi jo en masse events. Vi har blandt andet også vores Kids Tour. Vi er også inde og laver Rasmus Klump-løb. Og vi har en masse store ting, hvor trafiklegepladsen også er med. Okay. Og hvor børnene har mulighed for at lære en masse. Vi har også en masse læringsmaterialer online, okay, og til institutionerne, hvor at det også ligesom er med fokus på bevægelse og læring, og også det her med trafikreglerne. Okay. Så det er bestemt ikke kun i dag. Vi kører det her altid. Godt. Så kan man sige, at altså, de større børn kender jo reglerne, synes de jo selv, men det kan jo også være, hvis I sætter og får nogle af de spørgsmål, I kan stille dem, de er ikke helt sikre på, hvad man skal gøre. Ikke? Mm. Så, hvis man vil vide mere, det kan jo enten være som forældre, eller hvis man sidder og har en skoleklasse, og tænker, at det kunne jeg godt tænke mig at få igennem, eller børnehave selvfølgelig. Hvor finder man jer? Det gør man på børneulykkesfonden.dk. Okay. Det vil jeg bestemt anbefale. Vi er jo både på Instagram og på Facebook, der kan man nemlig også finde os, og en masse skønne stories. Vi kører lige også nogle heltecams for nogle af vores børn, som har været indlagt, og med vores legehelte, så derinde, der ligger en masse, både til privatpersoner, der ligger også en masse gratis, og en masse materialer også til alt fra motorik til dyr, til trafik, til, jeg skulle til at sige, alt du kan finde på, til gurlig gris, ja. Godt. Så man går ind på den her hjemmeside, der står hernede under, og så kan man så gå på jagt og finde, hvad man kunne bruge af det. Lige præcis. Godt. Endelig, og ellers så er man altid velkommen til at skrive til os. Sådan. Godt. En rigtig god sommer til dig. Vi håber, at vejret fortsætter. Og så kan jeg se, at der er ved at være travlt over på standen. Du må hellere komme tilbage. Det vil jeg gøre. Hej. Hej. Vi skulle lige en kontrakt til landsholdet. Jeg er helt vild med det.
bliver nok bare. Skal du også? Ja, ja. Vi skal alle på. Så bliver den ældste. Ja, det er der jo altid en, der skal være, ikke? Jo. Så skal den bare højere op. Charlotte, man skulle næsten tro, at vi stod i en anden hovedstad end København, fordi det emmer jo af cykelløb, og det har det gjort den sidste måneds tid her i København. Men vi ved jo alle, hvor vi starter jo her i København, og vi ved alle, hvor det ender på Champs-Élysées i Paris. Og her på fanpladsen i Kongens Nytorv er det selvfølgelig oplagt for Frankrig også, hvad jeg har fortalt lidt om sig selv, og hvad man kan opleve. For jeg tror, de fleste kender Paris, Eiffeltårnet og Louvre og så videre. Men Frankrig er jo så meget andet også. Det er det nemlig. Kunne du komme med et par små gode idéer til folk, der... Det kan du tro. Altså, vi er jo rigtig glade for hos Tour de France, at kunne forene cykelløbet og Danmark og Frankrig på den her måde. Fordi det er jo oplagt sted at vise, hvad man ellers skal gøre i Frankrig. Og vi har jo vores partnere med her. Ja. Fra forskellige egne. Vi har... Lille, ja. Nord, og så har vi Alpe d'Huez, France Montagne og Loire Velo. Og det, der ligesom er fokus på, det er det her med at komme rundt bæredygtigt. Og det kan være for eksempel cykel, det er jo oplagt i den her kontekst, kan man sige. Men det kan også være at gå to vandreture, sejle på floder osv. Og der er nemlig så meget mere end bare de her typiske steder, som også er dejlige i Frankrig, som Paris og Nice og så videre. Men at man også kan se andre ting, vil vi gerne vise her. Ja. Og Frankrig gør rigtig meget ud af at, hvad kan man sige, modernisere deres cykelruter for eksempel. Så der er nogle rigtig skønne cykelruter i Frankrig. Man kan for eksempel ved Loire-dalen kan man cykle og se slotte og skove og hvad der ellers er af dejlige steder. Er det så cykelruter, der er lavet ud, som man er i stram spandex og cykler derude? Overhovedet ikke. Altså, det er altså, det vi ligesom gerne vil, det er, at alle skal kunne komme rundt os på cykel. At det ikke kun er spandex og føretrøje, men også at familier kan opleve Frankrig på en lidt anden måde, end hvad man måske ellers har været vant til. Ja. Så for eksempel der ved Loire-området, der har de også lavet rigtig mange forskellige overnatningssteder, som man kan stoppe undervejs. Okay. Og Lille, som jo er let at komme til fra Paris, nu nævnte du Paris, det er jo hurtigt at komme til Lille, der er der jo rigtig mange ting at opleve også, for både for familier og par. Og så det hele, vi gerne også vil forene, det er jo både det der med naturen, oplevelserne, kulturen og gastronomien også. Ja, selvfølgelig. Det er jo altså også vigtigt for os. Det er også derfor, man kan komme herned og smage delikatesser fra de forskellige områder. Ja. Ja, og så en god vin. Det skal der altid være. Altid være. Før vandet. Ja. Godt. Jamen, altså... Hvis nu man sidder og tænker, nu har vi, hvad skal vi sige, efter V'erne og efterdønningerne af corona, og ligesom, jeg ligger efter om, men der er mange af de destinationerne uden for Europa, som stadig kan være lidt tvivlsomme. Og man tænker, hvor skal vi så tage hen? Vi har været i Spanien, vi har været det ene eller andet sted, vi kender de steder, vi kender Paris, vi kender Eiffeltårnet og sådan det. Men er der nogle steder, du synes, så hvad med at prøve at søge derhen af? Eller, ja, hvor, så vil jeg jo sige Frankrig. Ja, altså, det er jo let at komme til, og vi kan også se her med de nyeste tal, at danskerne vil rigtig gerne til Frankrig. Mm-hmm. Jeg tror, vi har cirka 20% flere end tidligere, der tager til Frankrig. Det er let at komme til. Det er let at komme rundt. Mm-hmm. Og der er jo så mange dejlige steder, som heller ikke er, hvad kan man sige, overrendt af turister. Mm-hmm. Ikke? Og det er ligesom, hvis man søger ud. Ja. Og det er let at komme rundt, også med tog ind i Frankrig. Ja. Så hvis det er, så kan man jo flyve til nogle af de byer, hvis det er, der er let at komme til, og så tage tog rundt. Ja. Og det er jo så godt forbundet, altså. Så det er jo rigtig smart. Og så kan man jo også se flere steder på en gang. Ja, og så kan man jo netop det, hvis man stopper sted og siger, ej, den der landsby, der ser hyggeligt. Ja. Skal vi ikke lige lave et stop her for det frokost, der er så hyggeligt? Ikke? Og det kommer jo også lidt an på, hvad man er til i forhold til klimaet. Ikke? Ja. Altså, hvis man netop er sådan lidt mere nordpå, som jo stadig er sydpå i forhold til os, så får man jo også et rigtig behageligt klima. Ja. Så det er jo også værd. Især hvis man skal cykle, så man skal bare godt ligge for varmt. Der ligger jo, hvad skal vi sige, nu er du vel ved at, måske synes jeg, der er nøje dernede sidste gange, ved at du lidt ud, men i gamle dage hed det den der, tager du til Frankrig, så hvis du ikke kan fransk, så kommer der ingen vejen, for de kan ikke engelsk, det vil det ikke.
Men det er jo ligesom om, at det har ændret sig utrolig meget det har med de unge generationer, der er blevet voksne nu. Ja, det har det. Og altså, de ved jo godt, at det er de jo nødt til at kunne. Så at den charmerende franske accent er der, det skal den være. Men vi ser jo også, hvordan vores partner her, de snakker jo flydende på engelsk til alle de gæster, der kommer. Det ved de jo, det vi er nødt til. Så det, der er intet vej. Det er jo dejligt. Kan man fransk, så er det også skønt at kunne bruge dernede. Ej, men jeg synes også, at man er blevet rigtig god til også, hvis der er noget turistmateriale, og så have oversat det på mange forskellige sprog, så man ikke føler, at man kommer til et helt andet planet. Ja, præcis. Godt. Jamen, det er jo dejligt. Og som sagt, ja, om det er cykel, eller man vil køre ned i bil og sådan noget der, så er det er et stort land. Det er det. Ja, man kan jo tage ned mange gange og opleve andet. Det er jo også det, og det er jo også det, vi gerne vil sætte fokus på. Det der med for eksempel bjergene, som danskerne måske især kender fra skisæsonen, er rigtig dejlige at besøge om sommeren eller om efteråret. Ja. Og der er jo også mange forskellige vandreture, eller hvis man skal prøve noget vildere, er der jo også alt muligt bungee jumps og alt sådan nogle ting, man kan hoppe på. Men det der med, at Frankrig altså er så meget mere, og bjergene er så skønne om sommeren og om efteråret. Ja, det er en helt anden. Altså, man kan vist ikke kende det. Nej. Og der har de jo også gjort rigtig meget for, at der er meget forskelligt. Altså, man kan tilbyde mange forskellige ting. Altså, man kan jo også bade i søer. Hvis folk tænker, at sommerferie, jeg skal ud og bade, ikke? Så er der også mulighed for det. Okay. Godt nok. Jamen, det er fantastisk. Ja. Og så må man ikke glemme, man kan også bare tage på en lille, tur rundt og prøve vinsmag på gården. Det kan man også, og det kan man altså, man kan jo, og det er det, den der sådan Loire Velo, det der med, man kan jo stoppe og have, man skal have en god cykelkur, men så kan man jo have en flaske med hver gang, man stopper, ikke? Super. Jamen, god sommer til dig. Ja, tak lige måde. Og råd er givet videre, og det er børnefamilie og så videre, for jeg tror, mange har prøvet at være i Disneyland, og så tager de hjem igen og siger, jeg har været i Frankrig. Ja, ja. Ikke rigtigt. Nej. Men vi har jo i Frankrig alt. Vi har jo så meget forskellig natur, så meget forskellig klima, og der er for enhver smag. Ja. Dejligt. Ja. God sommer til dig. Ja, tak i lige måde. Torben, vi står midt i Tour de France, der startede i København. Det er fantastisk. Og det har bare ved den sidste månedstid været det hype omkring alt det her. Og jeg kan se også på aviserne, også har turplaner og gode idéer, hvor man kan se og se ikke starten, når man går løs af det her. Og der er jo en af de der bærende punkter, når man bor i byen her, så er det jo Københavnerliv, som sådan er en af de få aviser, man sådan kan få i hånden og kan have derhjemme og sidde og følge, hvad der sker i byen. Fordi selvfølgelig ligger meget af det jo på nettet, og man kan sidde, men det er noget andet at sidde med avisen om morgenmaden eller på altanen om eftermiddagen, og så sidde og læse de artikler og også rubrikker, folk har skrevet ind og så videre, brevkasser. Nu står vi midt i København, og det er københavnerliv, men nu dækker vi hele regionen. Er det også noget, der ligesom foregår andre steder inde i København? Ja, nu kan du se, nu står vi her i København Liv. Det er faktisk vores hovedsite, kan man sige. Ikke? København Liv dækker jo København K, Christianshavn. Ja. Men vi har jo også Østerbro Liv, Frederiksberg Liv, Vandløse, Vesterbro Liv, Nørrebro. Okay. Så dækker det hele. Og det man får ud af det, er jo, at der hvor man så bor, der får man specifikke avis, der handler om, hvad der sker jo sen. Præcis. Og det må man sige, det man kan godt være, at man ser ud over hele verden, men det er dagligt at følge med, hvad der sker i ens egen navle. Præcis. Det er jo det, den lokale avis kan. Det er jo det, hvad sker der nede på ved børnehaven? Hvad sker der nede ved ungdomsgruppen? Hvorfor er der en giftgrund der? Det kan du ikke se på Ekstrabladet, BT, nogle af de store. Der skal du altså ned på den lokale avis, og det er det, vi kan. Og jeg kan sige, på Hovedstadens Mediehus, som dækker alle de der 8 aviser, jamen der udgiver vi faktisk 300.000 aviser hver uge. Og faktisk rimelig stolt af. Og vi har 2 aviser, som ligger nede på metroen. København Liv ligger der, og så har vi vores Weekend. Det kan jo undre en lidt, når man nu hører et af de store huse, BT, lukker for at skifte med den trykte version af deres avis. Nu skal det være online det hele. Ja. Jeg tænker jo lidt, man kan jo godt miste nogle kunder, dem der ikke lige har en smartphone, dem der ikke lige er online, det er der jo stadigvæk, ikke? Jo, vi tænker også bare, at jamen, der er stadig folk, der gerne vil sidde og hygge ved morgenbordet, sidde stille og roligt, hvad læser, hvad sker der,
købmandens gode tilbud og andre ting. Ja. Det kan du bare sidde og læse på online. Men selvfølgelig, vi er stærke online, det skal vi ikke glemme. Nej, og vi opgraderer jo selvfølgelig også hele tiden på vores digitale, men Susanne også på vores print, som vi har fået vores metroviser i gang nu her. Ikke? Så det er jo fantastisk. Altså, der er jo den unikke ting også ved en trykt avis, at man kan altså lige rive en artikel ud og sige, den vil jeg godt lige igennem, fordi det lyder spændende, det skal ud og prøve. Ja. Og så ligger den der, og når man så lige pludselig stod på den, siger, gud, det skal ud og prøve. Det kan man ikke rigtigt på det trykte. Ja. Og mange gange, hvis det så har været trykt, og man siger, har du set den nye, så er der gået 14 dage, så er noget andet, der ligger der. Ikke? Ja, fordi det går rimelig stærkt digitalt. Jeg har en kunde på Amager Brogade, eller på Ambrogade, som har haft noget jubilæum, jamen der har han jo kunder, der kommer ind med en hele side og siger, jeg skal have de der t-shirts, jeg skal have det der jakkesæt. Det er jo fantastisk i din tid, hvor alt er digitalt. Men... Så det er skønt, det er godt, I er der. Og, det er den der glæde ved, at man kan sidde og kigge blandt andet arrangementet i dag her. Var jo også sådan en inspiration på vores redaktion, hvor vi sad og sagde, hvad skulle opleve. Og så er det et dejligt sted at starte, og så siger man, der er det. Og så står alle koncerterne også under jazzfestivalen, så man får sådan en meget stor overblik over, hvad der sker i ens eget lokalområde. Jeg synes også, du kan jo se vores stand kontra nogle af de andre pladehuse, så vi fylder meget her, uden at blære sig for meget, vel? Vi er her i hvert fald. I har også førertrøjen på, ikke? Præcis, vi er gult i dag. Sådan skal det være. Godt. Godt, en god sommer til alle. Ja tak, og tak lige mod. Julie, som dansker, så bliver man jo altid fuldstændig ellevild, når endelig solen kommer, og sommeren er der, og den virkelig står med blå himmel, og solen brager lige ned. Og så er vi jo med, så skal man jo af, du er ud af tøjet og få noget sol på de blege ben osv. Men man skal huske nogle ting, ikke? Er der ikke noget med det? Jo, lige præcis. Vi er hernede fra Kræftens Bekæmpelse, og vi har fokus på, hvordan at man kan forebygge kræft. Og det, som der er rigtig, rigtig populært hernede, det er solbeskyttelse, især fordi vi har sådan dejlig, dejlig vejr, som vi har i dag. Og fra Kræftens Bekæmpelse, så har vi, hvad hedder det, tre solrød med solcreme. Rigtig vigtigt, at man bruger solcreme herhjemme. Skygge, især midt på dagen fra 12 til 3. At man søger ind og får lidt skygge, og så en dejlig god hat, og meget gerne med en bredere skygge, end jeg har på, så man også beskytter ørerne og nakken. Ja, okay. Og det er jo sådan, at vi har jo simpelthen vores dejlige hud hele livet, så det er jo om at sørge for at få passet på den. Ja. Ja. Så, men nu, jeg hører, hvad du siger, og så ser jeg, at det er også rigtigt nok, men man står alligevel der, 12 til 3, det er lige der, hvor den er bedst, og det er, fordi man synes jo, når man kan mærke den nærmere, når den ligger og bliver grillet, så må den jo give noget farve. Men altså, det er jo ikke uden risiko, men... Nej, det er det nemlig ikke, fordi at solen stråler, især når man bliver skoldet, det øger risikoen for kræft. Mm. Og det er en af de største synder i forhold til hudkræft og modermærkekræft. Ja. Så det er simpelthen det her om at få passet på vores hud med vores solrød, og det er jo ikke altid, at man kan lige, sætte sig ind i skyggen mellem 12 og 3. Men så hvis man kan tage en hat på og putte solcreme på, så er det bare rigtig godt. Og jo flere solrødene man husker, jo bedre beskyttet er man. Ja. Jeg synes jo også, bare alene kan man så sige, især med børn, for mine egne børn var små, hvor det var bare en t-shirt på og så ud og plaske i svømmingpoolen, så er det jo nu, at ser man mere og mere, forældrene er meget opmærksom på, at de skal have noget langærme på og lidt op i halsen og alt det der. Lige præcis, og især også noget på hovedet, sådan, så man også får beskyttet. Fordi mange de bliver enormt skoldet faktisk i hovedet og ørerne og på nakken. Og, og som mand har vi jo lige den ømme plet der. Så på med en hat og noget solcreme på den. Men ud over vores solaktiviteter hernede, det er jo vildt dejligt at se så vildt mange mennesker. Ja. Der er virkelig stor opbakning til Tour de France og til forebyggelse. Ja. Så kan man også komme ned og prøve at motionere, mens man har et lille sugerør i munden. Sådan, så man kan mærke, hvordan det er at have nedsat lungekapacitet, hvis man for eksempel ryger for meget eller har kol. Og man kan komme og prøve vores promillebriller, og hvis man har dem på, så føles det virkelig som om, at man er fuld, og man har drukket over de her fire genstande. Ja. Der kan man komme ned sådan og teste, om man kan ramme. Man føler måske, at man har det godt nok, men det kniber lidt, når man virkelig minder sig. Og komme ned og få en alkoholfri cocktail, fordi det er jo simpelthen så dejligt at få friskende i den her varme. Ja, så vi er jo utrolig oplyst i dagens samfund, og vi får meget at vide om alting, men det er ikke så sent, som i går, vi hørte nogle af de unge nede på Roskilde, der for en gang skyld har det gode vejr med sig.
og siger, at det der med solbeskyttelse, nej, ja. Og det er først i morgen, man er skoldet og begyndt og alt det der. Men altså, det gælder også for unge mennesker. Der er jo ikke noget med, hvordan solen påvirker. Der er jo ikke noget med alderen at gøre. Altså, man kan faktisk sige, at jo yngre man er, jo vigtigere er det faktisk at solbeskytte. Selvfølgelig skal man solbeskytte hele livet. Mm. Men det er sådan, at især når man er ret lille, så har man flere celledelinger i huden. Mm. Og det betyder, at solen, som der kommer ned og rammer huden, faktisk kan gøre endnu mere skade, fordi man har flere celledelinger i huden, og huden den vokser endnu mere, når det er, man er barn. Så derfor så har den brug for at lave de her delinger. Så der kan man faktisk skade huden rigtig, rigtig meget. Så rigtig vigtigt at beskytte hele livet. Men det her med at tænke, bare fordi man er ung, skal man ikke beskytte sig, den holder ikke. Okay. Godt. Der er jo utroligt travlt inde på standen med at sige, så du må hellere komme tilbage, men det var jeg godt for det gode råd. Og som sagt kan det være, at man tænker, er det virkelig så vigtigt? Men man kan sige, hvis du så bare gør noget af det, og du skal jo bare en time i stedet for de 3 timer midt på dagen. Lidt har også ret, og så finder man ud af, at det er måske meget rart at sidde lige selv i skyggen. Ikke? Nemlig, og der er jo rigtig meget, man kan gøre selv. Altså, vi kan jo faktisk forebygge 40 kræfttilfælde hver dag, hvis det er, at vi husker vores gode råd i forhold til forebyggelse. Og hos Kræftens Bekæmpelse gør vi jo alt, hvad vi overhovedet kan for at oplyse om det og hjælpe folk til at huske de gode vaner. Ja. Så, hvad med... jeg har jo set rundt omkring, der ligger de der armbånd. Det kan også se, at du også heller ikke på der. Det er præcis vores UV-armbånd. Ja. Og det er jo ikke altid lille, vel? Nej, det er nemlig helt hvidt, når det er, at det er inde i skyggen. Og når det er, at det kommer ud i solen, nu har jeg fået et lille fint lyserødt med mig her. Ja. Og det er jo sådan lidt børnestørrelse, kan man sige. Ja, men det er også det vigtige, man ser. Man kan holde om med sine børn på den måde, ikke? Nemlig, så når det er, at det kommer ud i solen, de her UV-perler, så skifter de farve. Ja. Og det er sådan en lille husker på, at man så lige skal huske, okay, nu er jeg faktisk ude i solen. Så kan det være, at jeg lige skal huske, at jeg skal have solcreme på, jeg skal lige huske min solhat, og hvis det bare gør lidt ondt, eller at der er lidt meget sol, så ind i skyggen med mig. Ja. Så det er sådan en lille husketing til børnene, som de også kan sidde selv og lave. Ja, og man kan også sige, at børn er meget gode til, hvis de hører det og får viden om det er lilla, så skal jeg solcreme på. Nemlig. Så kan det godt være, at de kommer ind og siger, mor, far, nu er den lilla, jeg skal have. Nå ja, det er også rigtigt, fordi man ikke selv lige er så opmærksom på det. Lige præcis, der sker og så mange ting. Nu skal vi ikke glemme, nu er det jo ikke gået nogen forbi, at der er Tour de France i øjeblikket. Og det er også dejligt at gå ud og cykle på de danske landeveje. Men der må man heller ikke, der formoder man vel også, der er lidt brug for at putte noget på underbenene der. På arme og... Det og igen også det med hatten, ikke? Det er der nemlig. Det er virkelig, virkelig vigtigt at solbeskytte sig. Og det synes jeg faktisk også rigtig mange cykelryttere har fokus på. Vi har også Michael Mørkøv, som en del af vores ambassadører til vores indsats her. Han er jo verdens bedste hjælperytter. Ja. Han har også rigtig meget fokus på det her med at solbeskytte sig. Og så kan man jo også sige, det her med at motionere og holde sig sund og... og få lavet den her fysiske aktivitet og få det ind som en del af sin hverdag er også bare en rigtig god ting i forhold til også at forebygge kræft. Altså jeg vil jo sige, en af de gode vinkler især hvis det er som kvinder med solbeskyttelse, det er at vise dem, hvordan mange indfødte i Grønland eller i Amerika og så videre, hvor de har gået for mange, mange rynker, fordi de jo nærmest hun bliver nærmest leder med tiden. Og det er jo noget, som mange gange virker meget sådan på kvinderne, slående, så jeg vil ikke have nogen rynker, så på med noget solcreme. Lige præcis. Det beskytter jo virkelig, virkelig huden, og det sørger for, at ens hud også bliver flottere længere tid. Så det er også et lille fif, at man netop ikke går ind og skader huden, så man jo dermed også får flere rynker tidligere. Men super. Rynker kan man jo heldigvis ikke komme udenom. Det er jo også selvfølgelig er det ikke. Du må tilbage og passe standen derinde deroppe. Det er utroligt meget. Der er utrolig mange mennesker allerede her fra morgenstunden. Jamen, vi var også herinde i går, og vi er også herinde i morgen. Og der er virkelig, virkelig run på, og folk de vil rigtig gerne lære om forebyggelse af kræft, og de vil gerne ind og prøve alle mulige ting, fordi man vil jo gerne gøre rigtig meget selv for at sørge for, at man får et langt og godt liv. Ja. Så det er jo det er dejligt, at der er så mange besøg, og også tak, fordi vi måtte være med. Jamen altså, jeg synes jo også, at det er jo en af de ting, vi hele tiden snakker om. Nu har vi jo kørt meget på omkring rygning og rygning og rygning. Og det er der efterhånden jo langt, langt de fleste har jo en forståelse for, det er ikke særlig smart. Men så kommer ligesom næste fase, det er jo så
med noget solbeskyttelse på. Hvordan, nu lige for, mener du, altså det er jo ikke det med at smøre det tykke lag, så du nærmest er hvid af solcreme. Det er ikke det, vi snakker om, det er bare at sørge for, at der hele tiden er et pænt lag solcreme på. Ja. Altså vi har sådan en huskeregel med at sige, en hånd, en krop. Okay. Så det gælder simpelthen om at fylde hånden op, og hvis man synes, det bliver lidt meget på én gang, så kan man tage en halv håndfuld, smøre sig ind, lige vente 10 minutter, og så tage en halv håndfuld igen, og så smøre sig ind. Så det er også sådan, at man faktisk bliver pænest brun, når det er, man er ude. Og man kan sige, selvfølgelig har vi fokus på de risikofaktorer, der er allerstørst for at få kræft. Og vi er jo slet ikke i mål endnu i forhold til tobak og rygning. Der mangler vi jo stadig, at prisen kommer op, og der er en kultur, der bliver ændret, og nogle flere miljøer for unge mennesker især, hvor det er, at der ikke er røg. Men sol er helt klart også et stort område, og alkohol. Hvad solfaktor snakker vi om, når man skal sådan, hvis man... Nu har vi alle sammen fået lidt farve, måske lidt rød i det, men er det de der 30 og 60 og sådan noget, eller hvad? I Danmark så anbefaler vi en faktor 15. Faktor 15. Og hvis det er, at man skal sydpå, hvor UV-indekset jo oftest kommer højere op end herhjemme, så siger vi en faktor 30. Okay. Godt, det er hermed givet videre, og så en god sommer til dig. Tak, og i lige måde. Er i gang, som man kan høre på folk bagved. Så hver gang der kommer en dansker, så er der ekstra høj jubel. Det regner svagt, men det betyder ikke noget, for stemningen er fuldstændig vanvittig. Folk er bare klar til at hæppe på de danske helte, når du endelig vil komme til København. Der er også masser af udlændinge, da byen er fyldt af folk, der alle sammen har den der glade fælles oplevelse af Tour de France.